rigtig hjertelig velkommen til programmet Ræk mig lige musen med mig, Dennis Kussen. Det her program, der tager jeg en helt almindelig, kedelig dansker og prøver at give hende en lille tur i manegen, så hun bliver helt frisk op. Og jeg har inviteret en af mine rigtig gode veninder, som også er frisør. Tag godt imod Skum-Britt! Skum-Britt, så godt ud. Det ser rigtig godt ud. Ja, altså, vi to, vi skal jo sammen forvandle en røvkedelig type. En pige, som vi skal prøve at se, om vi kan friske hende lidt op. Mm. Er du med på den, Skum-Britt? Jeg er så meget med på den skussen. Det er godt. Så lad os få patienten ind, hvis du ved, hvad jeg mener. Tag rigtig godt imod Kirsten Hansen! Velkommen, jeg hedder Dennis Kussen. Altså, hedder du virkelig Dennis Kussen? Ja, det gør jeg. Jeg synes bare, det er mærkeligt. Hvorfor det? Der er bare ikke så mange, der hedder Dennis. Nå, godt. Vi skal jo have gjort dig rigtig pæn, ikke også? Eller vi skal i hvert fald prøve på at rydde op på skaderne her. Skal vi i hvert fald. Så kommer vi nok til at blive, hvad skal vi sige, en time ekstra, eller to, Dennis Kussen. Skum-Britt. Ja, det gør vi i hvert fald. Ja. Prøv at høre. Kirsten, lad mig lige se på dig. Ja. Ser ikke så godt ud, hva'? Så meget træt ud. Så faktisk rigtig, rigtig træt ud. Men ved du hvad, det skal du slet ikke være ked af, Kirsten. Der er rigtig mange andre grimme kvinder på din alder, som også er grimme. Jeg har altså også lige gennemgået et længere sygdomsforløb med kemo. Ej, kemo. Det er så lækkert. Jeg elsker selv kemo. Japansk mad, kemoruller, soja, wasabi, you name it. Mums, filibaba. Nå, skal vi se at komme i gang. Kirsten, jeg bliver simpelthen nødt til at sige det til dig. Du har helt utroligt fedt hår. Ja. Men tag det nu med ro. Nu skal du ikke blive bange. Du har jo ikke set Kussen i aktion. Ja, det er godt nok træt hår, du har det her, Kussen. Undskyld. Det er ikke det, nej. Ved du hvad? Hvilken shampoo er det simpelthen, du bruger? Altså, jeg plejer bare at bruge den stribede fra Matas. Kirsten. Det må du aldrig, aldrig, aldrig nogensinde gøre igen. Der bliver simpelthen nødt til at sige til dig, Kirsten. Du bliver nødt til at bruge min Skum-Britt Stardust. Det er simpelthen ægte månebestrålet støv, som er lavet til folk med ulækkert hår, sådan noget som dig, Kirsten. Og den kan købes online for kun 14.200 kroner, så køb det nu. Altså. Altså, månebestrålet støv, er det ligesom sådan bare almindelig støv, som månen har skinnet på, eller? Ja. Okay. Det tror jeg altså ikke, jeg har råd til. Nå, Kirsten, men man har ellers råd til lækker kemo med wasabi, ikke også? Nå. Kirsten, jeg vil sige til dig, jeg synes, du går rundt og ser en lille smule bleg ud. Og der vil jeg foreslå dig, at du køber min tan in a can. Og det engelsk betyder brun i dåsen. Ej, nej, ved du hvad? Det tager simpelthen for lang tid, det her. Vi har smidt ind. Vi har en smuk pige stående herude. Så det der, det er jo slet ikke mig. Ej, men nu skal du tige stille, Kirsten, ikke? Det hele handler ikke om dig. Du kan komme til at se sådan her ud. Hvordan? Det kan du med. Moondust. Præcis. Og det var alt, hvad vi havde i aften. Se med i næste uge, der bliver det også rigtig sjovt. Og vi siger, så kører bussen. Farvel fra Skum-Britt og Dennis Kussen. Yeah.